Lars og jeg er jo de små drenge i klassen. Så vi har jo fundet på, at vi skal have lidt sjovt. Håber vi. Så mens vi lige åbner de her skydedøre, så kan I lige sådan finde, dreje rundt og sidde pænt på stolen. Vi har så lige 10 minutters indvielse. Ja. Ja. Ja, og velkommen til en ganske normal dag, ganske normal torsdag formiddag i Christians Kirke, Christiansgården faktisk, hvor der er torsdagsmøde, et ganske normalt torsdagsmøde. Ja. Og på forhånd, undskyld. Hua. Finder de der på mig? Ja, hvis vi lige kan få lidt ro her, så vi har en meget lang dagsorden, vi skal igennem. Må jeg lige høre, er der nogen, der har nogle meddelelser herinde? Ja, jeg har gerne til at sige noget. Ja, Karsten. Ja. Karsten, godt. Flere? Ja. Ja, jeg har også gerne sige noget. Ja, ja, det er fint. Ja. Jo, jeg kunne jeg har ikke at sige. Ja. Men først så vil vi køre ugeprogrammet igen. Værsgo. Hvad skal det være? Nej. Hvad sagde hun? Ugeprogrammet. Nej, jeg hører ugeprogrammet igen. Hej, komik! Han skal godt nok flytte sig. Start i ham. Nej, der var jeg. Hvad er det? Ja, det er programmet. Fredag, der sker der ikke noget. Lørdag, der har Anders første bryllup kl. 11. Så en bisættelse kl. 12, og en eftermiddags bryllup kl. 14, og en dåbssamtale i hele salen kl. 16. Og så, søndag, der har Anders 9'eren, han har også 10'er 30'eren, efterfulgt af en kursus over i en ny konfirmandlokale. Og så slutter han af med at have en eftermiddags gudstjeneste kl. 15, og så rytmisk med Anders som præst, og kl. 16. Hvor er det? Hvordan er det blevet? Har du en kommentar til det? Fordi det er jo lige præcis i dag, at den store koncertkomponist Drag Markovic, han er fødselsdag. Det var i 1907, at han blev født, og så det jeg synes, det er det store slut. Så. Vi skal tilbage til dagsorden. Ellen har ordet. Så har jeg nogle døde. Ja, pas godt på dem inden. Så, og så er der nogen, der skal sige noget. Karsten. Ja, jeg vil bare lige fortælle, at i uge 3, der er jeg på kursus. Og så i
uge 7, der holder jeg en uges ferie. I uge 13, der underviser jeg en uge nede på Nykøbing Kloster. Og i uge 15, der holder jeg en uges seminar om at skrive en bog. Og så i uge 17, der render med at kunne tage en begravelse. Hvad siger han med de døde? Ja.